Need you here with me all the time. Hej! Endelig et afsnit mere, men det er fordi, at ja. Jeg har lavet 4, 5, 6, 3, 2, 4, 8, 12, 2 år. Episode, 2, ja. Det er fordi, at først havde jeg jo, de 3, 4, 5 til at ligge. Men der var musik over, og så kunne jeg ikke få lov til det, fordi at YouTube ville ikke have, at jeg stjæler deres musik. Og det må pisse. Men nu har jeg bare skruet ned for det, og så prøver vi at lave en tour. Og sidste gang jeg lavede en tour, der havde jeg også gjort det. Der gav min filmprogram ikke at, hvad skal man sige, det, eller gemme det, så man kan se det. Altså den filmer jo, og så ligger, ja, det er også lige meget. Men nu starter vi sgu lige igen om 30 sekunder. Så starter vi den her lille YouTube-video her. Skønt det. Og mit hold til gengæld blev lidt bedre siden sidst. Det er meget bedre. Sådan har det set ud nu. Jeg er lige kommet til at komme med en figurkort og sådan noget, som ham solgte jeg lige. Ja. Men jeg tænker, og jeg har 3000 coins. Jeg tænker, hvis vi lige går ind og spiller lidt singleplayer sådan, og så i næste afsnit, jeg laver, der tror jeg, at vi hedder det, jeg ved ikke, om I overhovedet kan se mig. Nå. What the fuck? Det er typisk, når det er, man skal filme. Så går det ned. What the fuck? Hvad sker der? Det er løgn. Nej, jeg gider ikke til at stoppe videoen. Oh my god. Oh my fucking god. Hvorfor kan jeg ikke det? Okay. Prøv lige nå. Det klipper vi lige ud. Vi ses lige om 30 sekunder. Hej igen. Jeg skal bare lige gå ud og ind og sådan noget. Men nu virker det. Nu går vi ind og spiller. Tror jeg. Jeg selvfølgelig gør vi det. Ja. Hvis I lige kan stoppe. Ja, lige et par sekunder. Max Team Start 4 stars. Det er løgn. Nå. Så ikke det. Nej, ja. Nå, det er fandme også lige meget. Jeg går bare i online. Ikke online så sådan. Men online. Turnering. Så på den der. Den der. Så må jeg håbe, den finder nye. Advance. Det var i 1952. Nej, okay. Kom nu, lille du. Fuck, vi har et problem. Sker ikke en skid. Professionel. Jeg kan ikke forstå engelsk, så jeg prøver bare. Hvad er nu galt? 300 centimeter. I startopstillingen. Det har jeg ikke helt. Irland, Espelyon, Belgien, Nederland. Jeg var ikke så meget. Men jeg tror jeg godt, jeg kunne spille det, hvis jeg var heldig. Men det duer så ikke. Hvad fanden skal vi så? Så kan vi så bare spille det her. Jamen jeg klipper det ud, ikke det til. Hold op. Yes.
Sådan sker det, når man filmer. Og jeg overgår at klippe det ud, så ja. Men nu starter vi så. Her om lidt. Sådan der. Ja. Okay. Og så har vi Eriksen her. Eriksen på. Eriksen kan ikke gøre det. Han kan ikke komme igennem Eriksen. Eriksen har problemer. Eriksen kan ikke gøre det. Hvad fanden gør Eriksen? Han gør sådan der. Eriksen han stormer. Eriksen stormer. Han gør sådan der. Han gør sådan der. Og så scorer han lige der. Og Eriksen har scoret. Kun går i 3 minutter i kampen. Og så er der skudt af Eriksen. Og det bliver fedt at åbne en pack endelig for helvede. Sjovt. Vi er så meget her Ronaldo. Jeg tror Ronaldo skylder 100 kroner. Hvad skal jeg sige? Er der stadigvæk sommerferie for mig? Ja, det er nok også. Eller det ved jeg ikke om det er for jer andre. Men det er det for mig. Haha. Fuck jeg der ikke har. Okay. Det er klamt. Jeg stormer, jeg ved ikke hvad jeg skal gøre. Og han scorer ikke. Han er dårlig. Der er Jørgens mand. Sandro han skyder. Neymar han scorer, som vi kalder Neymar. Det er godt skud. Hvad er det? Den er ikke hed. Nå, det er Soldado. Kæft, jeg er træt i dag da. Hvad med andre? Jeg er ikke træt. Det er noget kedeligt. Ja, det er fint. Du er tæt på. Som jeg ikke skyder. Hvad fuck er det, mand? Hvad fanden er det? Det kan man da ikke. Er han dårlig hvad? Dårlig dommer. Så er det indover. Soldado! Nej, hvor er han dårlig. Sådan er Eriksen. Den der. Nej. Akker! Ej, det er synd. Det er synd. Hvad nakker man? Eriksen. Lennon. Jones. Snakker vi om. Hvad så? Ja, det er fedt. Hvad laver han? Ja, der er også helt klart noget, som mig. Han vælter mig jo. Nej. For helvede. Prøv lige en til. Så stormer vi frem. Nu! Storm! Nej, det er dårligt skud. Fuck laver han, mand. Oh my god. Altså, det er fuld i dag. For helvede. Eller, målmand, eller, der er offside, mand. Lortedommer. Så klar offside. Ej, hvad fanden er det for et skud? Hvad sker der for dem? Nøj, ja. Det er 12. Soldado. Nej, hvad sker der? Der er offside. Hvad sker der, mand? Nej. Den er 2, og den ryger op lige meget hvad. Den så bliver pisse dårlig. Jeg kan ikke engang sætte den igennem, den ryger bare op. Bare lært. Altså, nu har jeg kraftigt med 8 videoer ved 2'eren, så nu tager vi en sku. Det er også derfor, at jeg blandede noget så langt. Fordi jeg filmede jo, jeg ved ikke hvor mange gange, men så kunne de ikke få lov til at komme op på YouTube. Det kan jeg sådan set ikke gå for, jo. Jeg kan ikke bare starte forfra. Ja. Så sådan bliver det. Jeg har ikke lavet om. Det er nok også med sjovt at kigge på noget, når jeg har lidt bedre hold, så var sådan en dårlig hold i starten. Og med at købe packs og sådan noget, det har jeg hørt, at det er meget, det vil folk gerne se. I stedet for bare at sidde og vegne over, men for det ikke vegne. Hvis man bare sidder og råber alt muligt, fordi man får dårlige spillere, det ved jeg sgu ikke. Jeg er ikke styr på det, for jeg vil ikke bringe op på det. Jeg er Nelle. Hvad fanden er det her? Stibert. Hvad fuck er det, mand? Nej. Nak for helvede, nak!
brave goalkeeping, Martin, but the touch was too Nej, heavy from the striker. nej. Hvad gør vi? Ja, det er fint. He's in with a chance. A great Så bygger vi bare. Soldado! fantastic goal. Well, the captain has done Fuck, a det er great godt job skud. here. Så kommer vi der. Så rundt der. Så der, og så bare pløk. Somebody to pop up. It was the man with the armband that did the 2-0 på 32 minutter. 2-0 here. Soldado. Hvorfor er jeg ikke nogen med indover? Så må jeg... Hvad fanden er det for et skud? Det der... Hvad fanden var det? Var det Eriksen? Det er når man skyder på den knap, det er ikke så smart. Husk, man stadig gerne skrive til mig. Eller noget. Så kan vi finde ud af noget sammen. For eksempel med ham og Oliver. Jeg begyndte at snakke og spille lidt med... Jeg har ikke rigtig spillet sammen. Jo, vi har spillet... Vi spiller sammen. Men... Det er også det. Men han er sgu hyggelig. Skriv for helvede. Gør noget. Straf og rødt kort. Gud på. Det er også bare Jones. Nej. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør der. Hvor? Hvor heldig. Skud nu! Skud væk! Nej, det kan han ikke! Det er offside! Oh my god! Pøsser! Oh my god, man. Nej. Jeg må komme også hjem lige pludselig. Så hvis I hører, jeg råber hej, så bare... Lige så sekunder. Så siger du dør. Sådan der. Herhjemme. Ja. De er så trætte alle sammen allerede. Det er stærkt. Nej. Nå, før 2-0. Eller 2-1. Det er stadig 1-1. Jeg er ikke så meget. Hvad laver han? Så giver jeg bolden. Fucking god. Vi finder en skid indover. Nå ja. Så løber vi. Så ja, nej! For helvede. Det er fint. Så sådan der. Så sådan der. Ja, det er Soldado. Og der er mål! De knipper ham. De elsker ham. Det er virkelig godt klaret. Har du syg i ansigtet? Soldado. Nej, det er synd. Akker. Sandro. Soldado. Shit. Den er ham. Der. Sandro kan ikke få bolden. Paulinho. Sorry. I don't know what name is. Nej, det er det der. Fordi Akker. Nej, Soldado. Eller hvad er det nu? Her. Det er typisk. Det var 19. Okay, vi kan ikke se. As to who's going to go through and who's going to go out. Well, now they're behind. They've got to try and switch things around. And here comes a substitution. Jeg tænker, vi springer lidt i videoen i dag. Det kan få dig til at gå, inden jeg er færdig. For jeg så viser, hvad jeg får i pakken. Tænker jeg. Måske det var fedt. Der.
Sandro. Det er mål! Solano! Fantastic header. They have scored a Fuck, really det er good godt, goal. mand. Well, Nu er vi it's a perfekt really aflevering. accurate Så corner. du ned ad lange hjørne. Finish by the boy. Well, no shortage of goals today. 4-1. 4. Here's Bennett. I don't know så skal jeg på det, så skal jeg for helvede, for jeg tror, at hvis jeg skruer ned for den her, så er jeg lidt højere. Sådan der. Need to try and get the ball back now. Soldado. Nej, det er synd, det er synd, det er synd. Er nogen offside? Offside. The officials clearly in agreement. And that's a straightforward offside decision. Paulinho. Sådan der, perfekt, perfekt. Og så skyder vi. Øj, hvor er det skyder. Certainly not a goalkeeper on top of his game, but fortunately for his team, he was on top of the ball. Sandro. Yeah, and that'll give them some much needed. Bekvæd? Nå, jeg er ikke bekvæd. Hvor fanden er bekvæd? Nej, ja. Bekvæd. That's a vital stop. Eller Messi, mand. Ref's got in the Ja, way there. hallo, det må han ikke. Dommer stod i vejen. Oh my fucking god. Bit of a stumble, no more than that. Ej, hvad er det? Referee's going to make his point now, Guillermo. Fuck dig derovre, mand. Sliding in and taking Først stod du i vejen, og så efter og givet frispark. Altså, hvad fanden er det for noget? Really. Kraftigt med et andet hold. It's a Christian. reckless one. Christian Eriksen. Christian Eriksen. Solado. Hvad sker der for ham? Kan jeg ikke se, der så mennesker foran, og man bør ikke direkte løbe ind i dem. Oh my god, mand. Here he is with a chance. Det er farligt spil. Nej. Nicely lined up for the set piece specialist here with this free kick. Referee's decided not to book him again, so he can stay in the game. Oh shit, no. Another player involved at the free kick. Oh, and it's over the Ja, det er bar. fint. Kom nu videre. Vi skal. Ja, det er fint. Vi skal også skifte Double sub. spiller ud. Sådan du, tror jeg. Ham der. Ud med ham der. Ham der. Ud med ham der. AB. Ja. Snart. Substitution. Så, hører vi igen. And it is a substitute coming on for an already booked player. Pis. Det er godt. Ej. Som jeg har lagt mærke til, så er jeg, det ved jeg ikke, om jeg viser sidst. Jeg har ikke. Men jeg har haft Bentner. Aaron Lane. Og jeg har solgt. Det er Soldado. Soldado. Christian Eriksen. Christian As far as Eriksen. midfield players go, Alan, are we watching the real deal here? Oh, I can't think of too many better. Fuck er det for The way noget? he commands Nu an kommer jeg area til skade også. Oh with my his god. Hvad passing, han he spiller. can tackle as well. He's got a great engine. Okay. Got the lot. Så løber vi ned. Det er fint, det er fine. Så nu. Og så Soldado. Som ikke var Soldado. Hvad fanden er det? En i? Save. Nej, fuck er det. Getting set at the corner. Så han er nære. Soldado. Soldado! Nej, Soldado! Oh shit, nej. Christian Eriksen. What a chance here, and it leads to this shot. Eriksen! Believe it, they've actually added another goal. Det er også en her. It's turning out to be his Det er day, en his drible, second han goal. skyder, han rammer Well, næsten talk about eller composure. plukker han Just ned et keeps his langt head. her. Keeper no chance there. 5-1 the score. Men jeg kan se på klokken, at eller på uret, at vi når sgu ikke at Opening. vise det And pack he goes åben. for goal. Jo, det kan vi godt lige nu, Again. tror jeg. Ja, det gør vi sgu alligevel, altså. Det får vi lige med. Det er okay. Det er fint. Look again at the goal that has put them even further ahead. It is men against boys. Så får vi se, There's only hvad one der winner sker. here, I think. But sometimes those kind of shots do cannon back Den er out henne. off the crossbar. Not this time. What a goal. Well, he's been given the ball really. Didn't have to do too much to get it. It's a poor pass. Og nier. Det er Polano, og så plukker han. Han scorer! Linjehovedet, jeg ved ikke, hvad den siger. Nej, det er det, mand. Well, they came Kamp. forward like aircraft in 70 formation, minutter. didn't they, Eller these 70 minutter players? tilbage. Make the most of this counter-attack. 70 minutter. Yeah, it's not just the pace 7-1. of the players running, it was the pace of the passing and the control as well. It was all spot on.
past his marker. And now can he score? Nej. That's a Nej. real tussle for the ball. Den skulle selv mig der. Kom forkert knap. Nu. Nej. Right, very quickly. Ja, tak. He's taken the ball over the line. Made that happen, really. Hallo. Saxe. Eriksen. Bad miss in the circumstances. It's no excuse to say, well, we're winning anyway. Soldado. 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 Dangerous moment. And here's the Øj, ball. det er så på. Good try. Not quite good enough. His team's still ahead, though. Stormer frem, vi stormer frem. Hallo. Der er så meget nede. That's a really important challenge. Yes. They would have been in. So the corner about to be taken. Så, nej, hvad fanden er det? Contact with the Ah, header, but the goalkeeper untroubled. Yeah, standard save for him, and he's able to maybe start a counter-attack here. det er Soldado. nej. Soldado. They've got the ball in the middle of the Ikke pitch helt. here. Knakker. Nej. Nej. Det var fint. Nå. Sidste mand var hen der. Godt. Krams er så lidt ved lille mand. Nej. Nej. Ich habe nichts. Eine keine. Fuck. Nej. Det er dårligt spil. Dårligt spil, Eriksen. Som det er for Eriksen. Coppinger. Eriksen er der. Eriksen er væk med. Der bliver scoret. Det er en tredje nu. Akker han har bold. Akker han prøver at sætte den. Nej, ikke 16. Min målmand han griber den. Det er godt. Soldado løber. Han går ind. Ind i målfeltet. Og han plukker. Han scorer. What the fuck? Yeah, unlucky. Top notch. Jeg troede også, han scorede. The way he got into that position, just couldn't finish. The added time will be 4 minutes. It's good play until they got that challenge in. There's a chance. Corner kick coming up. And that's what we've had so far in terms of corners. Jeg ved godt, jeg ikke siger så meget lige nu, men ja, det er det hedder. Det er dårligt skud. Kyle Bennett. Ja! This is a brilliant result for Perfekt. them. They continue to fight in the cup. On they go to the next round. They just appear to have a wonderful team spirit in that camp, and that's going to... Nej, ikke allerede. Bud. Nå. Nå, hvis ikke se en pack open, men nej, det gør vi ikke. Pack open, den kommer i det næste afsnit i starten. Så åbner vi en pack. Så, men vi ses indtil. Og det kommer en rulle på. Hej hej.